Han så igen, så kommer jeg til at lære, hvordan du laver 90 hey, kan jeg få på en hånd. Okay, ja. Så vi kommer til at starte med at få en handstand, altså bare en handstand 3 sekunder, altså. Men det kunne være bedre, hvis vi skulle gøre det lidt at sige, vi bare sådan cirka sådan her. Rimelig sige. Når du kan det, så kommer du til at starte med det her, til at lære det, som er airwalk. Okay, så vi tager din hånd her, så tager du ned på her ben. Whoops. Og så når det er ved at komme ned, så løfter du gennem ben, sådan her. Okay, og så når du gør det, så kommer du til at sætte din ned på jorden. Og så tager du begge dine ben op, og så den anden hånd skal være rigtig tæt på den hånd, så det kan komme til at ligne det her. Okay, så når du gør det, så hvad er det nu? Okay, når jeg så kommer herop, ikke? Så vil I have, altså jeg, i stedet for bare at have sådan hele hånden på jorden, ikke? Så vil vi kun have sådan her på jorden, fordi så kan vi spille rundt. Og så vil vi også gerne have, at vores arm er meget tæt på vores hoved, fordi det gør det nemmere til at spille rundt. Og så kan vi gøre så løber vi alt sammen, og så putter vi lidt power i. Og så tager vi lige nogle gange, måske, så tager vi måske lige nogle dage, eller uger, eller måneder, eller år måske. Men så får vi den. Og nu er vi så på, hvordan den 90 ser ud. Den ser cirka sådan her ud. Så det var sådan, man laver 90. Husk at like og subscribe, hvis I vil have flere tips. Ses!